Hey, Christian her, og nu skal vi spille noget Happy Wheels. Bare starte med den her. Start her. Turn. Fuck. Keep going. Ja. Kom så, søn. Vis hvad du kan. Tag skuddet for mig. Helvede, men jeg er dårlig til det her pis. Det er søndens skyld. Fandt at man støder ham af. Tag den der. Fuck dig, søn. Så det er meget nemmere end dig. Jeg hader dig. Ingen kan lide dig. Lille bøsse. Nej. Skyd ham. Tag ham. Godt. Jeg er ligeglad med dig, søn. For fuck's sake, søn. Du stod i vejen for mit hop. Nu laver vi det op sammen, søn. Godt. Kom med mig. Oh, shit. For helvede. Shit, det var godt, du var med, søn. Broke the game. Holy shit. This is very comfortable. Kom så. Bum. Ja, han går der. The fuck about destruction. Holy shit. Kom nu. Så for helvede, mand. Lortebane. Nej, men jeg er det klar i gang. Fuck den her bane. Det er godt. Der står det 100% muligt. Nej, 100% uden. Hvor det? Nå. 100% umuligt. Hvorfor fanden har jeg egentlig valgt ham her? Wow. Der er et par parkourskilt og... Ja, selvfølgelig. Det var nemlig en Victor D. Victor D. Jeg kan godt se, det var en Victor D. Jeg bungee jumpede lige ned på den. De BMX skills der. Holy shit. Fuck dig, søn. Jeg gider ikke det klamme ben, godt. Så er vi nået videre til det grønne. Så. Det var... Okay. What? Hvor kedeligt. Kom nu. Kæft, hvor var den kedelig. Det er freaking impossible, det her. Det er bare freaking impossible. Yes. Holy shit. Vi prøver at skifte til ham her. Backflipper. Backflipper igen. Backflipper. Ah. Fuck. Saints. Jeg vil ikke indføre det bag. Oh fuck. Dammit. Klarer det. Okay. Nu er det bare det næste.
Det kan man ikke klare. Royo Jettis Pro. Okay, vi prøver igen. Lorteben. Hvad fanden, jeg har faldt nogle lortebaner. Sådan der, nu er det rigtig gode. Nu er det de gode baner. Fantastisk, Christian. Vi så bare her. What the fuck, det er liv der. Nå, man kan sige, det er en victory. Okay, start. Løb, bitches. Løb. You touch my tralala. My ding ding dong. Nå, jeg tror jeg vender den her episode her. Så vi ses. Hej.